Velkommen indenfor til endnu et afsnit af Aktionærerne. Programmet, der går bag om dine investeringer, om aktiemarkedet og om verden omkring os. Og i dag skal det i høj grad handle om verden omkring os. Vi skal nemlig se på udenlandske aktier. Prøv en gang at se med her. Eksperterne siger, at vi skal sprede vores risiko og huske at investere i udenlandske aktier. Men det kniber med at få danskerne ud i verden. Aktionærerne retter i denne uge blikket ud over landets grænser og spørger, om det ikke både er dyrt og besværligt at handle udenlandsk. Derudover ser vi nærmere på, hvilke effekter det forestående amerikanske præsidentvalg kan have på din økonomi. Aktionærerne er i den her uge blevet the shareholders, om man vil. Vi går internationalt, og heldigvis har jeg som sædvanligt et skarpt panel med mig. Vi får senere besøg af Michael Friis Jørgensen fra Almindelig Brandt og Torsten Jansen, som er tidligere korrespondent i USA og har skrevet en bog om forholdet til USA. Og så her i studiet har jeg også dig med, Ole Søberg. Velkommen til. Tak. Du skal være med til at bringe os igennem emnet omkring de internationale aktier, og jeg kan så sige til seerne også, at vi slutter af med et highlights fra et særligt interview, vi får lavet her efter programmet med Kåre Schultz, så vi også kommer omkring en af de selskaber, som mange danskere uden for landets grænser har investeret i, nemlig Teva. Men lad os starte med det her emne omkring de udenlandske aktier. Hvordan ser du, at det står til med danskernes investeringer i udenlandske aktier? Det, som jeg kan se, det er, at der er faktisk stor interesse for udenlandske aktier. Men jeg blev lidt overrasket, når vi fik noget statistik fra Nationalbanken forleden dag, og kunne konstatere, at det er faktisk relativt små penge, der er investeret i udenlandske aktier, i forhold til, hvad der findes i danske aktier. Ja, ja. Og det er vel, som jeg husker tallene, så var det 380 milliarder, der var investeret i alt direkte i investeringer, hvoraf omkring 40 milliarder af dem var i udenlandske aktier. Så man kan sige, at alene det, som danskerne har placeret af egenfri midler og pensionsmidler i Novo, det er et meget større beløb, end danskere har placeret i samtlige udenlandske aktier. Ja, og det er jo i virkeligheden ret tankevækkende. Altså, så mange store selskaber derude, der har vi som private danskere slet ikke investeret i nær så meget i dem tilsammen, som du siger, som i Novo alene. Hvordan ser, altså kan der være problemer i det? Ja, der kan, altså Novos rejse de sidste 30 år, den har været helt fantastisk, og man har jo mangedoblet sine investeringspenge, hvis man vel og mærke har været med på hele rejsen. Men et eller andet sted, så jeg har været med så længe, så jeg kan huske der i slut 90'erne, hvor Finland og Nokia, det smeltede jo nærmest sammen til en, så der var meget stor national opbakning til Nokia. Og efter de sidste 20 års rejse i Nokia, så har den finske selvtillid og selvforståelse, den har så lidt af et slag på den der konto. Så jeg håber ikke, at det samme sker for Danmark, men at Novo kan blive ved med at sejle videre, men derfor kan man godt sprede sine investeringer. Ja, så vi har i virkeligheden sat, om ikke alt, men meget på et bræt, eller i hvert fald et par brædder, om man vil, med den måde, vi er bygget op på. Ja. Så det vil sige, at vi havde i sidste, eller forrige afsnit, var det et Danish Dynamite-tema, og reelt set er vi vel som danskere blevet rigere end i virkeligheden måske resten af verden, fordi rigtig meget er investeret i Danmark, og det er gået os ganske godt. Og det er vel alt andet lige meget rart, når man sidder hjemme ved aftenkaffen, at man har været i medvind. Vi har nogle af verdens bedste virksomheder. Ja. Der er ikke, altså Norden som helhed, men specielt også Danmark. Vi har vækstvirksomheder, vi har god corporate governance, der er god disciplin på det, der hedder stewardship, hvordan virksomheden bliver ledet. Der er god kapitaldisciplin. Alt fungerer faktisk super godt, så derfor har vi jo Coloplast, Novo og andre, der har trukket hele læsset og gjort, at Danmark er det bedste aktiemarked i 2020. Ja, som det er her, være, jeg tror faktisk, at Venezuela er lidt bedre, okay. Men det er ret svært at købe aktier dernede. Men det er jo, som det er her nu, så, og det jeg hører jeg siger også er jo, at 5-10 år frem, der ved man ikke, hvordan tingene ser ud. Så hvad er det, hvad er så årsagen til, at man alligevel bør overveje at købe udenlandske aktier? Altså dels er der spredningen af risiko at få et mere jævnt forløb, men der er, hvis du kigger danske aktiemarked som sådan, så er det meget inden for sundhed, altså medicinalvarer, medtech, der er fødevarer, drikkevarer, Carlsberg, den type, så er det bankaktier. Mm. Så hvis du ønsker at købe en eksponering over for biler, så er der ikke noget. Over for semiconductor, ingenting. Og semiconductor er til det her? Det er mikroprocessorer til smartphones og computer osv., som er et af de hurtigst voksende områder. Ja. Vi er gode på biotech, men hvis du tager inden for fintech, der er ikke rigtig noget, der er børsnoteret. Det kan være, der kommer noget på
på First North, ja. Men der er en lang række sektorer og eksponeringer, som vi ikke er i stand til at få som danske investorer, kun, hvis vi kun tager lokalmarkedet. Yes. Så det vil sige, at man kan, men i virkeligheden er der masser af teknologi, man kan gå glip af, om man vil. Ja. Og på den måde have udsat sig selv for lidt mere risiko, end hvad godt er. Ja. Så er der nogen, der vil hæve det, at det er dyrt og besværligt at investere i udenlandske aktier. Hvordan ser du på det? Altså, besværlighedsfaktoren, den er ikke særlig høj. Nej. Det er lidt dyrere end at købe, fordi du har både bankerne tager typisk lidt højere kurtage for at handle udenlandske aktier, og så har du også valutavekslingen ovenpå. Så det der med at handle ofte, det skal man ikke gøre udenlandske aktier, medmindre man har en valutakonto eller et eller andet, så man får lavere transaktionsomkostninger. Mm. Men omvendt, det koster, vi har fået lavet de her oversigter, som du måske kan nævne, det koster cirka 1%, hvis man køber for 100.000 kroner hos de dyreste banker. Og det er jo stort set, hvad de her aktier svinger per dag, mm. eller i hvert fald inden for en uge. Så hvis man bare lader være med at handle ofte, så kan det faktisk udmærkes vare sig at købe udenlandske. Så besværer det altså ikke. Vi har en undersøgelse, som Politikken har fået lavet tidligere på året, som den Ole refererer til, at der er blevet lavet flere over de sidste par år, som viser, at ja, det koster. Det koster penge at handle udenlandske aktier. Der er også en relativt stor forskel fra den ene bank til den anden. Jeg har selv oplevet på et tidspunkt, at depotomkostningerne på at købe en aktie kunne være altså ganske, ganske store. Så man skal tænke over, inden man trykker køb, og se, hvad omkostningerne er ved en større handel i hvert fald. Ikke? Og specielt hvis man går efter noget, hvor det, lad os sige, der er 5% udbytte. Jeg tænker, det er fantastisk, men når du så kigger det efter skat, som bliver tilbageholdt i udlandet, så er det kun 4. Mm. Så der er også nogle friktioner der, man lige skal have med i sine overvejelser. Ja, der ligger lidt på udbytteskat også i forhold til noget mulig dobbeltbeskatning. Så det skal man jo tage med, men det sagt, så er der stadigvæk, der kan være så væsentlige gode kandidater derude. Så den investor, der gerne vil engagere sig, i hvert fald også bør kigge ud over landets grænser med nogle af sine investeringer. Det er vel konklusionen, ikke? Ja. Ja. Men alternativet til det er hvad? Altså, fordi når vi ser, at de her 400 milliarder, der var investeret i alt det i husholdning, så er der jo mere, der er investeret, fordi det var kun i direkte aktier, enkelt aktier. Der er også investeret via fonde, forstår jeg. Ja, der har du også god statistik. Så på det, der hedder retail eller detailinvesteringer, så er lidt over 1.000 milliarder kroner, der er investeret den vej rundt. Og der er jo en del af det, der lander ned i de udenlandske aktier, så der er mange, der investerer via fonde i udlandet. Ja. Så de data, vi har her, det er kun på enkelte aktier, ja. Hvor det er 40 milliarder danske kroner, der er investeret for. Så man kan sidde derhjemme og tænke, jeg vil egentlig godt investere i tech-aktier, og så kan man vælge enten en dansk udbyder, der gør det, eller man kan vælge de her såkaldte ETF'er, og så være eksponeret mod udlandet den vej igennem. Præcis. Ja. Så vi fanger ikke det alt på den her måde. Vi fanger der i hvert fald noget af det. Så det vil sige, at der kan være en mulighed for at blive eksponeret med de her ETF'er og fonde, for dem, der ikke vil have, om man vil, besværet. Ja. Men det er meget godt overgang, fordi at det, der man så kunne spørge om, det var, hvad skal man så vælge? Altså, hvor får man inspiration? Hvor får du din inspiration til, hvad du investerer i? Ja, hvis jeg lige må komme en anekdote, fordi jeg startede den første, eller det vil sige den 2. januar 1985, i U-fondsafdelingen i Privatbanken som medarbejder nummer 2. Og jeg var vel at mærke student, så det var på halvtid, så det var ikke den mest bemandede afdeling i hele banken. Men der handlede vi, så slagede vi analyser og skulle handle de få, der var interesseret i udenlandske aktier på det tidspunkt, fordi valutarestriktionerne blev hævet der i starten af 1984. Men i starten så var det Folkevogn og IBM, der var ligesom hyldevarerne, og så var det Ericsson og Acer Braun Boveri. Okay. Jamen, det er jo meget godt oplæg, fordi så kan vi jo så passende køre den næste lille film, der skal køre os op til, hvad vi nu skal til at tale om, nemlig de mest populære aktier blandt danskerne lige i øjeblikket. Prøv en gang at se med her. Selvom danskerne har en tendens til at handle hjemme i nærområdet, så bliver der trods alt også handlet udenlandske aktier. Vi er dykket ned i Nationalbankens officielle tal for at se nærmere på danskernes udenlandske favoritter. Hvilke selskaber er på top 10 over de mest populære, og hvordan har de egentlig klaret sig? Det er det, vi har. Og med til den gennemgang af de top 10 aktier, som vi skal kigge på, der har jeg inviteret dig, Michael Friis Jørgensen, ude fra Almindelig Brand. Du var, sidste gang havde du en plads, eller i det tidligere program fik du en plads i stolen, men Ole han kom først i dag. Så det er jo. Du må være med på et kamera. Men godt, du vil være med, og jeg ved, du interesserer dig også meget og følger meget med i hvad der sker på den globale scene.
Hvis vi ser på den her liste over top 10 over danskernes udenlandske aktier, så har vi jo været inde på, Ole og jeg, at en af de mere bemærkelsesværdige ting er rent faktisk, at der ikke er investeret større beløb i dem, i de her selskaber. Prøv lige at sætte dine ord på de selskaber, du ser på den her liste. Jamen altså, jeg synes jo heldigvis, så ser vi jo en masse teknologi. Det er jo netop det, vi mangler på det danske aktiemarked. Så trods alt lidt der, får jeg da lidt komfort ved, at danskerne har fået spredt sig ud i en sektor, jo, som er enormt voksende, og den, der har overperformet jo over de sidste 10 år, også mere end danske aktier. Så det mindste der, så kigger jeg på den og griner sådan lidt, for jeg ved godt, hvad det her er. Det er det, vi kender. Og det er jo det, der er så skræmmende ved udenlandske investeringer. Danske selskaber kender vi, de udenlandske kender vi ikke nødvendigvis. Det, der er på den her liste, det er nogen, vi kender. Og investering nummer et, det er jo altid investere i noget, råd nummer et, det er jo investere i noget, du forstår eller kender. Det skal man følge, og det er jo svært i udlandet. Så det følger jo det her princip, som investorer meget bruger. Når de kender noget, så investerer de i det. Men jeg har komfort ved, at man trods alt har fået spredt sig ud i teknologi herude på den her liste. Og så har vi jo lige Teva, ikke, hvor vi fik en dansk direktør, der havde kørt Lundbeck op fra ingenting til meget høj aktiekurs på kort tid, og det skulle han selvfølgelig også gøre hos Teva, og det købte danskerne jo på, sådan vi nærmest var de største i den der. Så det er lige sådan, det jeg sådan lige tænker på ved den her liste, og ja, det er utrolig vigtigt, at man får noget spredning på det, og udlandet, ikke? Og jeg synes egentlig, I har været inde på det meget godt. Køb nogle af de kendte varer, få noget mere spredning mod udlandet. Det er jo ikke sikkert, at de næste 10 år tilhører pharma og medtech-sektoren. Det ved vi ikke. Lige nu gør det i den her krise. Gør det også om 10 år. Så kom ud ud i verden. Og det andet råd, I har næsten også allerede givet det. Det er svært at finde enkelte aktieinvesteringer. Så køb nogle ETF'er. Køb nogle store brede udenlandske indekser eller nogle temainvesteringer. ETF'er, som jo har en masse udenlandske aktier i sig. Ikke? Det er det, vi råder, vi gør. Og vi prøver virkelig at skubbe på hos vores kunder til, at de kommer mere ud i verden. Men det er en hård kamp. Ikke? Altså, jeg tror også, vi har nogenlunde samme billede. 85% af investeringer hos vores kunder ligger også i de danske aktier. Og sådan er det. Men vi prøver at kæmpe. Det er vigtigt at få den her spredning. Det er vigtigt at få noget eksponering på noget af det, vi ikke har på det danske marked. Men vi har også fuld forståelse for, at kunderne kan godt lide at investere i noget, de kender. Og derfor kan man ligesom sige, at ETF'er får en god spredning. Det er vores generelle råd, som nok der, hvor vores fleste af vores kunder følger. Tak, Michael. Ole, top 10. Er der nogle selskaber, du vil fremhæve, som du særligt har kigget på, eller det kunne så også være brændt fingrene på? Jeg har kigget på alle de her. Altså, den eneste, jeg ikke har større kendskab til, det er UIE. Men alle de andre, det er jo velkendte selskaber. Jeg tror desværre, jeg smidt den ud, og det var, fordi jeg irriterede mig over den. Jeg havde en nota på, at jeg købte Apple i 2003, da de første versioner af iPod, de kom ud, tænkte, det var godt, men så steg den 50% meget hurtigt, så solgte jeg den. Det skulle jeg ikke gjort. Men altså, det er jo velkendte selskaber. De har, flere af dem koster langt over 1.000 milliarder dollar i børsværdi. De er egentlig også kendetegnet ved, nu er Steve Jobs desværre død, men de andre, der har du stadigvæk grundlæggerne ombord i en eller anden kapacitet. Så det er både for Facebook og Alibaba længere nede på listen. Så derfor så er nogle af de bedste selskaber i verden, det er jo dem, hvor grundlæggerne er med i en eller anden form. Ja. De har i hvert fald historik for at klare sig bedre end, hvad skal man kalde det, mere institutionelt ejet virksomheder, hvor du har sådan en aktionærvalgt ledelse, og aktionærerne, det er institutionelle investorer, som egentlig går mere op i afkast fra år til år, hvor du ikke har den der, hvor folk der brænder for at lave et eller andet kæmpestort på den lange bane. Ja. Og det er jo det, der kendetegner de her virksomheder. Ja. Jeg kan se, at de fleste, hvis ikke alle sammen, er den her såkaldte fang-aktie. Når vi bruger det begreb, hvad er det så, det betyder, fang-aktie? Det er forkortelsen af Facebook, Amazon, Alpha, der er dobbelt A i den der, ja. Og så Netflix og Google. Okay, så vi savner måske Netflix på den her top 10-liste. Kan jeg se, men ellers er det tæt på at være og nu er det jo noget, der bevæger sig, det her, ja. Så det kan være, den dukker op. Det kan være, ja. Men ellers, altså founderbaserede aktier, man kunne godt, hvis man så på kurserne for mange af de her selskaber, vil man have, som du opleve en fantastisk stigning over i de seneste år. Er din oplevelse, at det kan blive, at det kan blive ved, eller skal man i virkeligheden kigge efter de næste founder-eventyr derude? Altså, yes, så længe der er meget lav rente og et bevægelse fra indskud og obligationer over mod aktier, så bliver det de største her, der bevæger sig stadigvæk. Mm. Altså det, der hedder MSCI World, har en børsværdi på ca. 40.000 milliarder dollar,
Og de her fire til sammen har jo 5.000 milliard dollar. Ikke? Så bare det der, den bevægelse hen mod store aktier, bliver de her ved med at klare sig godt. Men hvis du kigger sådan mere på lang sigt og fundamentalt, så tror jeg, at digitaliseringstrenden, den støtter op om det her. Og så er der Asien, som det helt store. Den asiatiske økonomi er nu større end resten af verden. Og det fanger de ikke så godt. Og med alt det ballade, der er mellem USA og Kina, så tvivler jeg på, at de amerikanske virksomheder får lov til at få ordentlig landgang på det kinesiske marked. Mm. Så du kan godt få lidt opdeling, og så få sådan en bandit som Alibaba. Som kan gøre lidt. Det lyder jo som den der Alibaba, de 40 røver, ikke? Ja. At du får den til at blive en af de helt store fremover også. Jeg ved, at du er lidt forbeholden over for deres såkaldte governance, altså hvad et kinesisk selskab, om man som vestlig investor kan følge med i, hvad der foregår. Ja, altså da de gik på børs, så fik de jo ikke lov at blive børsnoteret i Hongkong. Okay. Fordi at deres governance-struktur ikke var god nok. Men amerikanerne, de har lidt lavere barriere der. Og der ligger rigtig, rigtig mange dødsejlede kinesiske skibe på det amerikanske aktiemarked. Ja. Desværre. Men Alibaba, den er i dag børsnoteret i Hongkong. De har fået lavet om i det, så det er blevet bedre. Okay. Men der er stadigvæk nogle governance issues, som man lige skal være klar over. Yes. Og det gælder altså for mange asiatiske virksomheder. Okay. Det er ikke kun for Alibaba. Så man skal kigge sig lidt for. Michael Friis, de her selskaber top 10, er der nogen af dem, du har et særligt godt øje til, eller er der nogen, du savner? Ja, nej, hvis du spørger mig et særligt godt øje, så hvis folk har nogensinde hørt interview med mig, så ved de, at min største del af min pension ligger i Alibaba. Så det har jeg, og det er lidt det, som Ole han kom ind på. Vi mangler den asiatiske eksponering. AI-bølgen, der er på vej over de næste 15 år, kommer i stor udstrækning til at ske ude i den her region hos nogle af teknologiselskaberne. Så jeg mangler stadigvæk forståelsen på, hvorfor Alibaba ikke stadigvæk er trillionsselskaber. Jeg forstår, at man har tilbageholdenhed på grund af, at det er et kinesisk selskab osv., og corporate governance, og den skal handle med nogle rabatter. Men det er Alibaba. Alibaba er bare så stor og bred. Ikke? Altså, de har kinesisk Netflix, de har kinesisk Uber, de har kinesisk Amazon, de har kinesisk AWS, altså deres webservice, de har filmselskaber. Alibaba er sådan set et køb af kinesisk økonomi. Så skal man have en aktie og sørge for at have noget eksponering ude mod den region, så er det jo Alibaba. Jamen ellers så jamen, altså Microsoft, Alphabet er jo også aktie, jeg kigger på. Jeg ved godt, at Facebook og så videre, dem der er lidt reklamedrevne, er selvfølgelig lidt under pres i år. Men den her bølge, altså den her digitaliseringsbølge, eller hvad vi kan kalde den her bølge af et samfund, hvor alt er connected, og hvor alt går online, jamen det understøtter jo bare de her selskaber, de skal fortsætte. Og det er jo det her med, at jeg tror jo, at teknologikurven, den er eksponentiel. Så du ved, vi har knækket kurven, ikke? Det er alle frygter, at de udgør så stor del af indeksen, og jeg sidder bare og siger, value-aktier, de gode gamle fabriksaktier, alle dem der, de der teorier, tror jeg er døde. Altså det er herovre, vi skal finde det. Så alle de her selskaber, jeg vil med, men hvis du spørger om en enkelt, jamen så er det Alibaba, som jeg selv er enormt eksponeret imod. Både på grund af Asien, og på grund af, at det faktisk er kinesisk økonomi, og den har, jeg mener, det er en af vinderne inden for teknologi, så den bør alle aktionærer i min optik kigge på. Ja, risiko på governance-strukturen. Er en så stort et selskab, er det nok tvivlsom om der findes meget, meget skidt i governance. Jamen, spændende. Vi må kigge lidt på Alibaba. Alphabet, skal jeg sige, hvis ikke det blev sagt, er Google, der gemmer sig bag den, forstår jeg, ikke? Ole, til dig. Omkring påske gav du mig et lille tip, eller et stort tip, om man vil. I hvert fald et selskab, du kiggede nærmere på, eller havde kigget på, det var Amazon. Og det har du sikkert haft før, men kan du ikke lige prøve at sætte ord på, hvorfor Amazon i virkeligheden var en af dine favoritter på det tidspunkt i hvert fald? Jamen det var, altså aktier, jeg tjekkede det faktisk, efter vi talte om det sidste. Jeg købte på 1941, sjov nok. Og sidste gang talte vi om aktiemarkedet under 2. verdenskrig, med kurs 1941. Og det, der tiltrak mig, det var, at jeg så jobtallene i USA, og så jeg, at Amazon de var ude og ansætte sindssygt mange mennesker. Og nu kom de med tal forleden dag, der viste superhøj vækst. Jeg mener, det var 26% omsætningsvækst. Men indtjeningen, den halter lidt, fordi de har travlt med at få ordentlige arbejdsfaciliteter. Og så siger de så for andet kvartal i år, at der bliver indtjeningen omkring 0, fordi de er nødt til at sikre medarbejderne i virustider. Og så regnede jeg baglæns, hvor mange penge de bruger per medarbejder, og så tænkte, det kan simpelthen ikke være rigtigt, de bruger så mange penge. Det er omkring 70.000 kroner per medarbejder til håndsprit og afstand. Det lyder ret mange penge for 800.000 medarbejdere, men det er ikke desto mindre det, de siger. Ja. Det,
det er jo infrastrukturen, det. Og Alibaba er den samme infrastruktur i Kina. Ja. Så vi kommer ikke uden om, at om 10 år, så er der endnu mere af trafikken, der går online, og endnu mindre, der går via traditionelle supermarkeder og butikker i det hele taget. Jeg har forstået også, at Amazon har været god til under krisen hurtigt at omlægge sig, så de i virkeligheden både er digitale, men også har haft distribution, altså udbringning osv. Ja. Og det vil sige, det er jo på den måde, kan du godt sige, de ligner en kinesisk Alibaba, altså at de sætter sig på infrastruktur og digital kan man sige, udbringning. Og de seneste forlyden, det er, at Amazon er på vej ind på det danske marked, men der er ikke bekræftet for selskabets side. Jamen spændende. Jeg har da fået lidt at læse på, i hvert fald med Alibaba. Amazon tror jeg kender lidt bedre, men spændende selskaber der er her. Hvis man lige kort til sidst skulle sige omkring det her, Ole, at selskaber der ikke er på den her liste, som du måske undrer dig over, eller mener burde være der? Ja, fordi jeg tænker, altså et eller andet sted, så er det meget den telefon, man har i hånden. Danmark er jo sådan lidt et Apple-land. Mm. Der er jo ikke så mange Android, som der er i andre dele af verden. Så er det Microsoft til vores computer. Amazon er ikke så meget direkte. Men det er sådan meget, hvad vi ser, det der elektronik. Men der, hvor vi i virkeligheden bruger mange af vores penge på, ud over fødevarer, så er det på bilerne. De er fuldstændig fraværende på den her liste. Det kan godt være, at de ligger længere nede, men det er i hvert fald ikke top 10'erne. Og så er det renewable energy. Det ville jeg egentlig også have troet lå lidt højere, fordi vi har jo trods alt Vestas, og der findes investeringer som, så i det felt, som kunne støtte op om det. Men stadigvæk det er små selskaber. Mm. Og de her, de passer altså glimrende til almindelige porteføljebetragtninger. Transport i hvert fald og bæredygtighed, som du i større stil kan sige, det er ikke på listen endnu, men det kunne komme det. Men i meget godt, i meget god gennemgang, og vi havde fat i Amazon, som jo er en af kongerne på det amerikanske marked, og det bringer os til det næste tema, som vi skal omkring i dag, nemlig USA og Danmarks forhold til USA, danske virksomheds forhold til USA. Prøv en gang at se med her. Make America Great Again. Sådan lød det fra Donald Trump, da han i 2016 blev valgt som USA's 45. præsident. I en ny bog har tidligere USA-korrespondent og diplomat Thorsten Jansen beskrevet rystelserne i forholdet mellem USA og Danmark de seneste år. Vi ser på, hvad det betyder for de danske investorer, hvad der sker i Washington, og hvilke danske virksomheder, der har mest på spil, når USA's næste præsident skal vælges til efteråret. Ja, velkommen til, Thorsten. Ja, tak. Du kommer også med på et webcam i dag, sidder her i København, og udover at være også et ansigt, som seerne formentlig kender fra din tid hos DR, så har du været diplomat også på ambassaden i Washington, og for nylig skrevet en bog, som jeg har om bag ved mig her. Men den rejse, du har været på, hvad har den lært, da du også blev en investor, har jeg forstået? Ja, jeg sidder jo også i bestyrelsen for Dansk Aktionærforening og bruger ganske meget tid på også at passe mine egne investeringer. Jamen altså, jeg har skrevet den her bog, jeg har den her, den hedder Sprækker om rystelserne i venskabet mellem Danmark og USA, som altså er en bog, der ligesom tager læserne med, både ligesom den historiske rejse fra 2. verdenskrigs afslutning og til nu. Og en af de ting, som jo er meget interessante, hvis vi skal sige sådan nutidigt på det, så er det jo, at USA nærmest er ved at overhale Tyskland som værende den vigtigste samarbejdspartner, den vigtigste eksportland for danske virksomheder. Da vi før talte om, hvor godt det går for danske aktier og for danske virksomheder, så er det jo i meget, meget høj grad drevet af den danske eksport til USA, og de danske, dygtige danske selskaber, som har opbygget store datterselskaber i USA. Og det startede jo med en virksomhed som Mærsk, men i dag er der jo dels også selvfølgelig Novo Nordisk, der er Vestas, der er Novozymes, der er hele altså den danske medicinalindustri, hele life science-delen, men der er jo i høj grad også danske energivirksomheder, altså ikke bare Vestas, men også Ørsted, sat sig voldsomt på det amerikanske marked. Så derfor er Danmark, både danske virksomheder, vanvittigt afhængige af, hvad der foregår i USA, og derfor selvfølgelig også alle os, der har sat vores penge enten i danske selskabers aktier eller i amerikanske virksomheder. Så derfor er der rigtig meget på spil, og hvis jeg lige skal sige inden, så skal jeg nok stoppe min ene tale, men bare sige, at fordi at der skete nogle dramatiske ændringer i 2016 med America First og valget af Donald Trump, så er vi altså inde i en fase nu,
hvor relationen mellem Europa og USA, og dermed også Danmark og USA, går ind i en ny epoke, og derfor er det meget vigtigt at følge med i, hvad der sker i USA, særligt i disse år. Jeg ved, at det er noget, der optager rigtig mange mennesker, og også dem, jeg arbejder med, at de følger rigtig meget med i den amerikanske politik, storpolitik. Og jeg har også læst din bog og kan se, at det netop er, altså det er ikke bare politik, det er også i høj grad økonomi. Du beskriver både der det politiske diplomati og det økonomiske diplomati. Kan du ikke prøve at sætte ord på de selskaber, som du har beskæftiget dig med, der særligt har interesser? Hvilke er det på det danske marked? Nå, altså, jeg vil lige, inden jeg tager det, så vil jeg lige sige, altså, der er et kapitel, der hedder, at Danmark makes America great again. Og det hedder det sådan, fordi at der er jo næsten 100.000 amerikanere, som er ansat i kraft af danske datterselskabers investeringer og jobskabelse i USA. Og det er utrolig vigtigt at holde øje med det. Og man kan sige, at den tendens var der også, inden coronakrisen ramte. Men efter coronakrisen, med den arbejdsløshed, der er kommet i USA, så betyder det vanvittigt meget, hvordan danske virksomheder agerer i USA i de her år. Hvor globaliseringen jo meget høj grad handlede om, at virksomhederne flyttede deres produktion derhen, hvor det var billigst, så handler globaliseringen eller den tilbageslag for globaliseringen jo meget om, at danske virksomheder, som fortsat vil have det amerikanske marked på sit omdrejningspunkt, de skal være dygtige til at gå ind og investere i USA. De skal flytte deres forskning til USA, hvis de for eksempel er inden for sundhed eller medicinalsektoren. Så derfor er det jo et paradigmeskifte, som man i direktioner på de her store selskaber er vanvittigt optaget af. Det er at kigge på, hvordan kan vi flytte flere ting til USA, hvordan kan vores case i forhold til både lokale politikere ude i staterne, i Californien eller Texas, hvis du er Vestas, Novo Nordisk, hvis du er nogle andre steder. Så jeg holder selvfølgelig meget øje med, hvad er det for nogle virksomhedsledelser, der sidder i Danmark, hvor meget er de bestyrelser i de danske selskaber opmærksom på den her udvikling. Og der kan jeg især være bekymret for nogle af de mindre og mellemstore virksomheder. Altså der er omkring 470 danske virksomheder, som har datterselskaber i USA, og nogle af dem har været der i mange år og er meget veletablerede, har en virkelig tradition og har også politiske kontakter i USA. Men der er altså en masse små og mellemstore virksomheder, som står svagere, fordi de enten ikke har de samme ressourcer til at skabe jobs og arbejdspladser og produktion i USA, eller også famler på lidt mere usikker grund. Så jeg kan man sige, hvis jeg skal sige noget overordnet omkring det, så gælder det for mig, som jeg tror for mange andre, at jeg prøver at samle mine investeringer i nogle af de største selskaber, både nogle af de største danske selskaber, men også nogle af de største amerikanske og kinesiske selskaber, fordi jeg simpelthen har en større tillid til, at de i de her meget, meget usikre og anderledes tider er bedre til og bedre rustet til at manøvrere. Og det tror jeg især, hvis man kigger på danske virksomheder, som jo kan være meget store i Danmark, men ud fra en global målestok, måske ikke er så store, at der har jeg mere tillid til, at de er i stand til at manøvrere, og jeg kan være lidt bekymret for de små og mellemstore. Ja, for du er inde på Novo og Vestas, er i hvert fald to eksempler på selskaber, der har gjort det rigtig godt i USA og forstået at etablere sig godt derovre også, ikke? Jo. Og hvad, hvis vi ser på, hvem håber du vinder det kommende præsidentvalg, hvis du skulle se på aktierne? Kan du sige noget om det kommer til at betyde det store for vores aktier, hvem der vinder? Man kan jo sige meget om Trump. Men hvis man ser det med aktionærbriller, så er det jo gået fuldstændig forrygende for amerikanske aktier og for amerikanske selskaber, siden han kom til i 2016. Så kan man have nogle politiske og nogle langsigtede bekymringer ved America First omkring protektionisme, omkring en handelskrig med Kina, som måske, hvor Europa måske kunne være de næste, der står for skud, hvis USA, hvis Trump går hen og bliver genvalgt til november. Men altså, som aktionær har Trump jo sådan set været good news i den forstand, og det har han jo været, fordi at han har sat virksomhedsbeskatningen ned på amerikanske virksomheder. Det er jo også kommet danske virksomheder, som har datterselskaber i USA, til gavn. Der kan være nogle andre bekymringer, som handler om andet end ens aktieportefølje, men hvor man kan være lidt mere
bekymret, især nu her med corona og sådan noget, hvor USA jo meget tydeligt har vist, at deres lederskab, deres globale lederskab, som danske virksomheder har haft utrolig meget glæde af, at vi har haft for eksempel en organisation som WTO, vi har haft frihandel, og hvis der har været uenigheder om handel, så har man kunne gå til en domstol i WTO og få en afgørelse af dem, og hele det veletablerede system af organisationer, det har Trump jo været med til at opløse. Så derfor kan det jo give nogle lidt langsigtede bekymringer. Og så vil jeg lige, hvis jeg må pege på en ting mere, så kan man for dem, der håber på, at Joe Biden så vinder til november, og tingene bliver meget bedre i USA, den analyse kan jeg godt forstå. Men der tror jeg bare, man skal huske et par ting. Altså for det første skal man huske, at Biden vandt i en meget hård konkurrence med Bernie Sanders, som repræsenterer en venstrefløj i USA, som er meget ikke venligt stemt over for især medicinalfirmaerne, men også Wall Street. Og det vil sige, at den strømning i, eller venstrefløjen i det demokratiske parti, kan man ikke andet end forvente, at Joe Biden er nødt til at lytte til. Så derfor tror jeg, at man kan regne med, at der godt kan komme nogle andre toner over for amerikansk erhvervsliv, især finanssektoren og især medicinalbranchen på priser og så videre, som kommer til at kunne ramme både amerikanske og danske selskaber. Men når det er sagt, så vil jeg sige, at både uanset om man er Donald Trump eller Joe Biden, så er det som deres succes, og det hvis de vinder valget, så er det på løfter om at løfte niveauet for den amerikanske middelklasse. Og det kan de kun gøre ved for eksempel at lade Europa stå for en højere grad af ansvaret for vores egen sikkerhed, og det vil sige, at det pres, der allerede nu ligger på os om, at vi skal øge vores forsvarsudgifter, de kommer til at fortsætte. Og det vil sige, at det kan godt blive, altså nu får vi jo som danskere og danske skatteborgere en ganske stor regning efter corona, men oven i det tror jeg godt, vi kan regne med, at kravet til, at vi ikke skal regne med, at amerikanerne kommer springende hver gang, vi har et problem med Putin. Der tror jeg nok, at deres opmærksomhed, uanset om det er Biden eller Trump, vil rette sig mod, hvad der sker i Beijing i endnu højere grad, og det er også blevet forstærket af coronakrisen. Ja, så det er i virkeligheden en global verden, selv sagt, vi lever i. Jeg ved, du også er eksponeret privat imod, om man vil, hele verden. Kan du ikke lige fortælle lidt, du har noget amerikansk, du har noget kinesisk og noget dansk. Hvordan fordeler du det? Altså, jeg går så lidt imod den tendens. Jeg tror, jeg er omvendt. Jeg har nok 85% placeret i ikke-danske aktier. Det er jo også, fordi jeg følger meget med i selvfølgelig dels USA, men jeg har også for nylig været i Shanghai og kigge på en række kinesiske selskaber og sådan noget. Jeg har for en 6 måneder siden flyttet jeg en del værdi fra USA til Kina. Og det vil jeg sige, det, når jeg kigger på min egen portfølje, så er jeg ganske glad for det. Altså jeg har købt næsten alle de store kinesiske tech-selskaber. Der har jeg købt dels Alibaba, som vi snakkede om, så har jeg købt Alibabas konkurrent JD.com, som nok er den aktie i min portfølje, der har gjort sig allerbedst. Så har jeg købt Tencent, som ligesom Alibaba er inden for, altså har sådan et kæmpe konglomerat, altså hvor de dækker alle mulige, altså fuldstændig ligesom Alibaba, altså har alt lige fra streamingtjenester til betalingsservices osv. osv. Og så har jeg købt et mindre selskab, mindre kendt selskab, som hedder iFlyTech, som er det, som Kina, er det førende kinesiske selskab på kunstig intelligens, altså på AI, som simpelthen støvsuger de bedste universiteter for PhD-eksperter inden for AI. Og dem tror jeg, man skal holde øje med, men det er klart, at der er man jo ude og løbe en risiko, og jeg kan ikke påstå, selvom jeg har besøgt de her selskaber, så skal jeg jo på ingen måde påstå, at jeg har særlig meget indsigt i, hvad der foregår bag dørene, men jeg tror på, at man er nødt til at både tænke teknologivirksomheder i USA, men i høj grad også i Kina, så der har jeg flyttet nogle af mine egne penge hen. Spændende. Jamen tak, Torsten. Hvis jeg lige tager en tur på her i forhold til dig, Michael Friis, du sidder ude i almindelig brand. De refleksioner, som Torsten kommer med i forhold til amerikansk storpolitik og præsidentvalg osv., hvor meget påvirker det, som du sidder og kigger på i dine analyser?
Det påvirker det jo rigtig meget. Vi har en af temaerne her, som er en menneskelig globalisering. Ikke? Den tror vi jo, det vil komme til at gøre det godt for robotaktier. Altså, vi skal have noget af vores produktion hjem. Altså den her måske endda 3D-printning, ikke? Nu har vi fået highlight det, men handelskrig, en coronakrise, der har gjort forsyningskæderne alt for ustabile. Så sådan noget sidder vi og kigger på. Direkte præsidentvalget, normalt rigtig meget i et valgår, for det påvirker aktier rigtig meget. I år der har vi sgu desværre et andet tema at kigge en del mere på, nemlig coronakrisen. Og skal vi være alle indrømme præsidentvalg, hvem skal det være? Jamen det er jo klart Trump, det sikre valg, erhvervslivet osv. Men historiske data viser jo, det er faktisk lige meget, hvem der bliver valgt ofte for aktiemarkedet. Så længe kammerne er splittet, det vil sige, at magten er delt lidt i USA, når man så kigger historisk på det, jamen så balancerer det sig egentlig ud sådan hen over historien, om man har haft en demokratisk eller en republikansk repræsentant. Og der er noget volatilitet lige ind over valgdagen, hvis der er en ny præsident, der tiltræder, men det går meget hurtigt væk igen. Så på den måde så koncentrerer vi os faktisk måske meget lidt om det amerikanske valg, men det er jo desværre, fordi vi har det her spøgelse, det her corona, der ligger derude, som måske egentlig påvirker det endnu mere. Det er måske her, vi er reddet lidt af et valgkamp over, ikke? Fordi politikerne står jo i kø for hinanden, og det, der har reddet aktiemarkederne, er jo politikerne og centralbankerne, som jo har været så lynhurtigt ud af starthullerne, som aldrig nogensinde før i en krise. Ikke? Og det er man jo netop i et valgår. Så på den måde er det måske lidt positivt, at vi har et valgår i år. Yes. Jeg kan i hvert fald anbefale Torsten Jensens bog om sprækkerne i det amerikansk-danske forhold. Torsten, han er gået meget kinesisk og meget globalt. Hvordan er du selv investeret? Jeg er digitalt eksponeret. Mine asiatiske eksponeringer, det er Samsung og TSMC, som er en semiconductorfabrik, der ligger på Taiwan. Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Og det er verdens første største foundry, så når Nvidia og alle mulige andre, der skal lave deres chips, så ringer de til eller kontakter TSMC, og så er det dem, der laver den. Så det er faktisk en fantastisk virksomhed. Okay. Så jeg er mere nede i produktionsdelen af det. iFlytek kigger jeg på, Alibaba ikke. Men det er, jeg tror, altså, når vi sidder her i 2030, så er Asien det, der har klaret sig bedst. Det er i hvert fald det, som jeg regner med. Men interessant, at i virkeligheden alle tre også kigger meget mod Asien, eller i hvert fald siger, at vi skal ikke underkende, at det er, og det siger flere eksperter jo også. Jeg vil gerne her til slut lige tage et af de selskaber, eller det selskab, som måske stikker mest af på, som en outsider, nemlig Michael Friis Jørgensen var inde på det, Teva Pharmaceuticals, som jo er det her israelske selskab. Og der har jeg har vi jo fået lov til at få et interview her lige bagefter med Kåre Schultz for at høre om deres kvartalsrapport. Jeg kan lige kalde vores udviklingen i Teva frem på skærmen. Ole, kan du ikke prøve at sætte et par ord på Teva som selskab og den rejse, der er igen? Jo, jeg har lært Teva at kende som virksomhed i 90'erne, der lå omkring $1. Mm. Og jeg tænkte, det var en sjov virksomhed, som ham jeg rådgav på det tidspunkt, han begyndte at købe op i. Det viser at være helt rigtigt, den steg til nogle $70 efterfølgende, så det var en fantastisk rejse. Det var den samme direktør de første mange, mange år. Og hvad laver de lige for at få det? De laver kopimedicinalprodukter, altså medicinalprodukter, hvor patenterne er udløbet, således alle kan producere dem. Ja. Så de er super dygtige til at lave medicinalprodukter i enorme mængder. Så faktisk er det dem i verden, der leverer mest medicinal. Okay. Og som jeg husker det, så er det 250 millioner mennesker, der hver dag spiser medicinalprodukter, eller indtager medicinalprodukter fra Teva. Mm. Ledelsesændringer på grund af den meget gode direktør i 2008 får konstateret cancer, og så en overrække frem til 2016, hvor de laver konstant udvikling eller udskiftninger på ledelsesposterne. De laver en række opkøb, som i efterkant ser mindre genial ud, faktisk fuldstændig tåbelig nogle af dem. Mm. Blandt andet et køb i 2016, som du overhovedet ikke kan se på salgs. Du kan se det et sted på TV i dag. Det er gælden eksploderet. Okay. Men de fik ingenting ud af det. Wow. Og det er faktisk det, som Kåre Schultz nu kæmper for at få gælden ned. Og det gør han ved at rette op i driften og få et bedre cashflow, og så betale pengene tilbage til dem, der ejer obligationerne. Så der var nogen, der sad med et af de vel største selskaber i Israel, som så også er noteret i USA, og som sad med nogle fantastiske eller nogle store problemer og ringede til Kåre Schultz og sagde, kunne du tænke dig at komme ned og prøve at hjælpe os med særligt den kæmpe gæld, kunne jeg forstå. Ikke? Ja. Ja. Og det er så den rejse, han har været ude på de sidste par år. Ja, nu er det 2020, så det er snart det ved at være 2,5 år. Ja.
Og nu kom de med resultat i dag, som ser fint ud. Nu har jeg ikke lige aktiekursen på stående fod, men i førmarkedet, der så det ud til, at den steg 13%. Ja. Så det var, ligger, det var positivt. Så det, det bevæger sig i den rigtige retning. Ja. Og lykkes operationen, og patienten overlever, fordi der ikke er for meget gæld, der er nogle retssager, der ligger og truer, så er mulighederne som aktionær i Teva, de er altså solid positive. Men der er intet sikkert ved det her endnu. Er du, Michael Friis Jørgensen, er du enig i den, om man vil, dom over Teva, at det er en god mulighed, men den er ikke i banken endnu? Det er en høj risikoaktie, men ja, der er gode muligheder. Det er jo egentlig, det er sådan lidt simpel matematik. Hvis du får nedbragt gælden, så får du et mere sikkert selskab, og så kan du betale en højere pris per indtjeningskrone. Vi skal huske på, at Teva handler omkring PE4, hvor han egentlig er ved at stabilisere resultaterne, og det understreger jo, at man er virkelig bange for den her gæld derude, der kan vælge tingene. Ikke? Så det er understregning af casen. Det er Kåre Schultz. Han skal jo ikke ned og skabe eksplosiv vækst. Han skal ned og skabe en stabil bundlinje med en lille tak opad igen og nedbringe sin gæld over de næste 2-3 år. Kan han det, så skal TV selvfølgelig handle på en helt anden måde. Men desværre så modsat Lundbæk-turen, der fik han lige, hvor han fik noget medvind for nogle produkter, der blev godkendt, så har han ikke fået anden modvind hernede, og der snakker vi om de her store, kæmpe retssager, han er rendt ind i, og vi har endnu ikke helt afklaret den her omkring opioid, altså opiumsagerne, altså de her præparater, som man har solgt og gjort mange afhængige af. De er nogenlunde afklaret i USA, men de er ikke afklaret internationalt, så der ligger en kæmpe, ja, du ved, en kæmpe risiko der, indtil de er afklaret, ikke? Og gælden er jo enorm i forhold til hans indtjening. Jeg vil sige det sådan, at en gang imellem, så obligationsejerne er jo, eller obligationsfolk og obligationshandlere er normalt det er dem, vi kalder de meget bange folk, ikke, som reagerer meget negativt, og aktiehandlerne er optimistiske. I Teva er det faktisk anderledes. Altså Tevas high yield gæld, altså deres 6% obligation, de udstedte sidste år, er faktisk næsten tilbage efter krisen her på niveauer. Det er der ikke ret mange andre sådan højrente obligationer, der er. Så der er en tro på dem ude i obligationsmarkedet, mens der endnu er noget af en nervøsitet i aktiemarkedet, om man kommer igennem tingene. Ikke? Så det er det, som det er. Men sådan stille og roligt, kvartal efter kvartal, ser det ud til, at han får stabiliseret de her ting. Langsommere, end vi havde ventet. Han får ikke toplinjevæksten, det kommer ikke bulleren ind, ligesom hos Lundbæk, men der er nogle tegn på, at han er ved at få stabiliseret tingene, ikke? Og kan han 2-3 år stabilisere tingene og afdrage gælden, jamen, så skal den handle til en anden pris. Ikke? Så det er sådan, man skal se på det. Men man skal ikke have voldsomt meget af den her i sin portefølje. Med sådan en gæld der, jamen, så skal vi jo ikke igennem noget corona eller noget, hvor gældsmarkederne ligesom går i stykker. Ikke? Altså, det var de jo ved at gøre. Centralbankerne ikke har trådt ind, så var gældsmarkedet, altså høje rente gældsmarkedet nok gået i stykker. Og så kunne sådan en virksomhed som Teva godt gå i stykker. Så det er med til at understrege. Interessant. Ja, tingene er ved at vende en lille bitte smule rundt, men på grund af, at det har så høj gæld, så er det altså ikke noget, man bør have en voldsom del af i sin portefølje. Jamen, tak for din analyse, og spændende at høre også, hvad Kåre har at sige, både om Q1, men også om fremtiden. Der var jo mange danskere, som vi også har konkluderet i udsendelsen her, Ole, som tog rejsen, når man vil, sammen med Kåre, fordi at, han gjorde det så godt i Lundbæk. Jeg vil gerne slutte af med at sige tak til dig, Ole Søberg, fordi du tog os igennem den udenlandske portefølje, om man vil. Og så også tak til Michael Friis Jørgensen og til Torsten Jansen. Og så vil jeg ellers give ordet over til Kåre Schultz, som vi så skal høre lidt om Tevas Q1-regnskab med her. Tak, Kåre Schultz, fordi du vil være med os. Kan du ikke starte med at sætte dine egne ord på, hvordan du og Teva har oplevet det her første kvartal, hvordan det er gået for jer? Første kvartal har jo været et usædvanligt kvartal, forstået på den måde, at vi har alle sammen været meget påvirket af covid-19, og det har påvirket den måde, vi kooperer på rigtig meget. Så vi har haft en stor udfordring i at sikre, at vi kunne forsyne de 200 millioner patienter, vi understøtter hver dag med essentiel medicin. Det vil sige, at vi kunne holde alle vores fabrikker kørende, og måden at gøre det på var selvfølgelig at skabe et sikkert arbejdsmiljø, hvor medarbejderne fortsat kunne gå på arbejde i fabrikkerne og være sikre på, at vi havde et fuldstændig rent og sikkert miljø. Samtidig kan man sige, så har der været en masse logistikudfordringer. Vi har haft problemer med lande, som lavede eksportforbud. Vi har haft problemer med lande, der lukkede deres grænser. Alt sammen har vi så arbejdet igennem og arbejdet rundt om og snakket med regeringer i USA, Europa, EU, Indien, Kina osv., Israel. Og hele vejen rundt har vi mødt forståelse for livsnødvendigheden af at holde forsyningskæderne åbne for medicin. Og jeg vil sige, at det lykkedes i sidste ende over al forventning.
Du har været i, eller I har været igennem et par år, som har været, har været hårde. Altså det kvartalsregnskab, vi ser her, det, kan du betegne det som et vendepunkt for Teva og for dig dernede? Man kan sige, lige siden jeg startede og offentliggjorde restruktureringsplanen, som omfattede 2018 og 2019, der har jeg forklaret, at 2019 vil ligesom være bunden for firmaet, både indtjeningsmæssigt og omsætningsmæssigt, og at vi langsomt i 2020 vil se en forbedring af indtjeningen og en forbedring af omsætningen. Den fundamentale årsag til det var en kombination af vores omkostningsreduktion på 3 milliarder dollar i årlige omkostninger. Den har vi gennemført. Og så det faktum, at vi har et gammelt produkt, Copaxone, der er gået af patent, som har haft en faldende omsætning. Og så har vi 2 nye gode produkter, Austedo og Ajovy, som har stigende omsætning. Og den dynamik, den medfører rent dynamisk, at vi i år får en marginal stigning i både omsætning og indtjening. Ja, det er jo særdeles positivt. En af de ting, som man kigger på og taler om, det er jo retssager, særligt den her opioid-sag. Er der nogen meldinger om, eller for dig forventninger om, hvornår den kan forventes afsluttet? Vi har jo indgået en rammeaftale med statsanklagerne fra de mange stater i USA. Så vi arbejdet meget på at få det lavet om til en, skal vi sige, fast aftale, som kan skrives under alle parter. Der er os og 4 andre store firmaer på den ene side, og så er der alle statsanklagerne på den anden side. Og vi har arbejdet meget positivt frem mod det, og fået klarlagt en masse detaljer. Vi skal levere en masse produkter til afvænding af misbrugere i USA over de næste 10 år, og vi har fået formuleret og arbejdet på præcis, hvordan skal det foregå rent praktisk. Desværre sker der så det, at der er en retssag i staten New York, som skulle være løbet af staben her for noget tid siden. Den retssag er blevet udskudt på grund af covid-19, og på nuværende tidspunkt ved vi ikke, hvornår den finder sted. Og man kan sige, at det er desværre ofte sådan i forhandlinger, at advokaterne og parterne først bliver endelig enige om de sidste detaljer, når de er under et vist tidspres. Så det er nok sandsynligt, at vi ikke ser en endelig afklaring, før vi når hen imod det nye tidspunkt på den her retssag. Jeg håber meget, at vi kommer til at se en positiv afklaring. Jeg tror, at covid-19 har været med til, at folk har indset, at det er vigtigt at samarbejde, det er vigtigt at få nogle løsninger, det er vigtigt at få en bedre behandling af stofmisbrugere i USA, i stedet for at køre 100 retssager over de næste 10 år. Det lyder fornuftigt, og jeg er sikker på, at der er mange, der følger spændt med der også. Her i aktionærerne går vi sådan lidt bag om danskernes aktier, og i dag har vi haft kigget på, eller i det her program har vi haft kigget på de udenlandske aktier, og der er Teva jo på top 10 over danskernes foretrukne aktier. Folk har jo fulgt dig i Novo og siden i Lundbæk, og mange valgte at tage med til Israel, om man vil. Det er blevet en folkeaktie, kan man sige. Hvordan er det for dig, når du sidder væk fra Danmark, at så mange danskere har valgt at følge med dig til Teva? Jamen, det er jo en meget, meget stor tillid, folk viser mig med deres egne penge, man så må sige. Og det tager jeg meget seriøst. Og jeg gør selvfølgelig mit aller bedste for, at det forhåbentlig også ender med, at folk vil være tilfredse med den investering, de har foretaget. Jeg kan tilføje, at på den kommende generalforsamling, der er der en godkendelse af en ændring af min kontrakt, hvor jeg bliver et år længere. Så i stedet for at have en 5-årig kontrakt, har jeg nu en 6-årig kontrakt. Og det gør jo så, at der er lidt større sikkerhed for, at jeg kan nå at få en succes ud af det, også for de mange danske aktionærer. Ja, nu er jeg personligt fodboldinteresseret. Jeg ved, en kontraktsforlængelse, det er noget af det, man godt kan lide at høre. Så tillykke med det, men også tillykke til aktionærerne forhåbentlig. Tak skal du have, Kåre Schultz. Vi håber, det bliver videre at fortsætte den vej, og at det ikke er sidste gang, vi kan få besøg af dig her i aktionærerne. Enten i Danmark eller via et webcam. Og til jer derhjemme i stuerne vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Og på gensyn i næste uge til et nyt afsnit af Aktionærerne.